Mit navn det er Aske Fribæk. Jeg er account manager for Coffee by Storm, og i dag skal vi tale lidt om ETC, Extraction Time Control, som er et system, som er på Eversys-maskinerne, som gør, at kaffen, vi indstiller, bliver konsistent. Den bliver, hele tiden selvjusterende, så det vil sige, at vi laver nogle parametre, som kaffen hele tiden holder sig indenfor, samtidig med, at vi får den maksimale udnyttelse af de bønner, vi putter i maskinen. Så det har jeg tænkt mig lige at gennemgå kort, altså processen, hvad vi kan gøre, og hvordan vi får maskinen til at gøre det, så vi får mest muligt ud af de bønner, man putter på maskinen. Så sætter vi den sådan op, at vi faktisk kalibrerer maskinen efter de bønner, der nu engang er puttet på. Det gør man hen i Grinder. Så får man den her ETC-konfiguration. Det her det er noget, der typisk vil blive gjort, inden maskinen er sat op. Det gør vi simpelthen for at få det så nemt som muligt, og så er det installeret allerede på forhånd ved selve installationsdatoen. Det man først gør, det er lige for at klare vandtilførselen, om det er den rette mængde vand, der kommer ind. Der trykker man på knappen, og så er det, maskinen selv kører vand igennem for at være sikker på, at den får den rigtige mængde vand ind. Her i den her menu, så er vi ved den første af bønnebeholderne. Det er bønnebeholder 1. Her der har vi sat den til 17 sekunder. Det kunne også være 15 sekunder, alt efter hvad det er for en opskrift, man har, og hvilken kaffebønne man har at gøre med. Det, der er vigtigt her, det er at sige, at nu har vi valgt en konfiguration her, hvor det er plus minus 3 sekunder. Det vil sige, at når vi har lavet den her kalibrering af maskinen, så holder den sig altid inden for den her konfiguration. Det gode ved det er, at når maskinen selv i løbet af dagen, alt efter temperatur og forskellige andre parametre, som hvis der kommer ny kaffe på osv., som har en anden restedato, det er parametre, der gør, at maskinen og løbetiden kan afveksle. Og når man har lavet den her konfiguration inden for de her plus minus 3 sekunder, så når maskinen er uden for de parametre, så løser den det selv, så den kommer tilbage til de parametre, vi har indstillet. Det vi så gør efterfølgende her, det er, at vi går ind, og så trykker vi, den her konfiguration har vi sat til single shot, så trykker vi på knappen her. Og det er det, der starter ETC'en, så nu er vi reelt i gang med kalibreringen af den her kaffe. At nu vil maskinen ud fra de her espresso-indstillinger køre den her opskrift ved alle de produkter, der så er indstillet efter den her drik. Så lige meget hvornår på dagen man vælger at brygge sin kaffe, så vil den følge den her opskrift og den her kalibrering hele dagen. Hvis det skulle ske nogle afvigelser i løbet af dagen, så justerer den det selv ind igen. Og det er ligesom her, den kommer til sin ret. Og her, at man virkelig får noget ud af den kaffebønne, man nu har valgt. Det, der er vigtigt at understrege lige ved den her måde, vi arbejder på, det er, at det er noget, vi allerede har indstillet, når vi opstiller maskinen. Så det vil sige, at det her det er ikke noget, man selv behøver at gøre, men det her det er bare for at give et indblik i, hvordan det er, at en Eversys den arbejder, og hvordan den kan bidrage med den her forhøjede kvalitet, samtidig med, at det er det samme ensartede produkt, du får ud over fordelt over en hel dag.